Bikubens optagelseskomité. Mit navn er Harald Jørgensen, og det her, det er mit personlige indslag til, hvad jeg eventuelt kan bringe til Bikubens fællesskab og fællesrum. Og det vil nemlig være en smagsprøve på en smagsoplevelse, en sensorisk smagsoplevelse på honning, hvor vi skal analysere honningen. Jeg har givet jer nogle materialer, som I kan bruge. Der er de 4 honninger. Der er nogle pinde, I skal smage honningen med. Der er 4 stykker papir, et aromahjul, nogle farvekort, og så et skema, et honningprofilskema, som I skal udfylde. Og hvis vi lige går igennem nogle essentielle ting, så er der for eksempel grundsmagen her. Der har vi grundsmagene herover, som man lige skal huske. Det er sød, surt, salt, bitter og umami. De andre ting skal nok komme på vejen. Før vi sådan der rigtig virkelig går i gang, så vil jeg lige sige, at hvis der ikke er nok pinde til alle, så er der jo 2 sider på en pind. Samtidig med, at så kan man også bruge en teske og andet. Jeg vil lige påmærke, at hvis man bruger en teske, så bliver smagen mere metallisk og anderledes, end hvis man bare bruger en pind her. Så vil jeg også gerne sige, at I gerne må pause mig. Jeg prøver at tale så hurtigt som muligt og gøre det her så hurtigt som muligt, så videoen ikke bliver alt for lang. Men hvis I gerne selv vil prøve nogle ting af, eller lige synes, at I missede noget, så pause mig gerne endelig. Samtidig med det, så skal jeg lige huske at sige, at smag på honning, og smag generelt, det er individuelt. Og det betyder, at nogle af de ting, jeg kommer til at sige, kommer I ikke til at kunne relatere til. Og derfor så behøver jeg ikke at føle trist over, at jeg selv ikke lige kunne finde det. Det kan også. Det er bare den måde, jeg smager på, og I smager måske noget helt andet. Det skal være ganske i orden. Men lad os så ellers komme i gang. Jo, en sidste ting. Husk lige at have et sted, hvor I kan putte jeres pinde. Det bliver lidt klistret, hvis I ikke har. Så det er ellers en god ting lige at have. Det vi lige starter med, og vi gør det lidt langsomt første gang, det er lige at gå igennem bredfjerhonningen. Så der kan man lige skrive bredfjer herovre, så man lige husker det. Der skal vi lige konstatere, er det fast eller flydende. Den ligner, den er fast. Og det betyder så, at når vi så kigger her på vores farvehæfte, skal vi lige se på, hvorfor en farve, der matcher bedst med det. Og når det her er bredfjed, så synes jeg personligt selv, at det ligner mere en elfenbenfarve, vil jeg nok sige. Ja, jeg synes selv, det ligner mere en elfenbenfarve. Og så har vi lige udfyldt det, og så springer vi lige over til dufte. Og dufte, det gør vi sådan relativt hurtigt. Vi skruer lidt af her. Den er løs, men den er ikke rødt af. Og så åbner vi lige en smule her, og dufter til det. På den måde så får vi den mest koncentrerede duft af det. Jeg personligt her, jeg synes, at den er sgu, der er ikke for meget i at lugte i. Den er lidt sød, den er ikke særlig sød, den her duft faktisk. Den er lidt neutral i det. Hvis jeg skulle sige noget, så skulle jeg sige, at den er lidt nødagtigt, men det er i meget små noter. Den er ikke særlig stærk, den her. Meget neutral generelt, vil jeg sige. Så skal vi begynde lige at få smagt på den. Og her, der tager I bare pinden ned i, tager den op, og så roterer I den vandret her rundt her. Og det bliver meget vigtigt, når det bliver flydende, så der ikke bliver spildt over det hele. Så ind i munden med den. Hapser. Og så vil I kunne smage nogle forskellige ting. Lad os først gå over til tekstur og mundfølelse. Her, der synes jeg, at man kan mærke, at den er meget blød. Den er lidt cremetagtig, vil jeg personligt selv sige. Den smelter lidt i munden, men den er lidt, den er cremet. Mere eller mindre bund. Smagsmæssigt, den er ikke særlig sød, synes jeg. Den er lidt syrlig, jeg synes den bider lidt bitter, men er lidt saltet. En smule salt, synes jeg. Der er ikke puttet tilsat salt, men det er sådan, jeg får det og fanger det lidt af. Men ikke særlig meget sødme. Og det håber jeg, vi kan være enige om. Det kan også være, at vi ikke kan være. Igen, smag er subjektiv. Rent aromamæssigt, der synes jeg, at den her mangel på sødme, det gør for mit vedkommende, at den bliver lidt mælkeagtigt faktisk, synes jeg. Den bliver den her mælkeagtige, måske lidt flødeagtige smag i sig. Og det her, hvis jeg skulle notere det her, som en eller anden form for honning, så vil jeg skulle sige, at det her, det vil være en, jeg vil ikke sige, at der er en klassisk dansk honning, men det vil være en,
standard, normal forårshonning. Den er lidt anderledes med nogle andre nuancer. Det er på grund af blomsterne. Det kan jeg ikke nå at komme ind på den her gang. Men det har noget med det at gøre. Og så har vi ellers udfyldt den første. Så ruller vi så lige igennem de næste, der kommer her. Der har vi så en Dyrehaven. Jeg må lige sige Bredfed her. Den er nede fra Lolland af. Dyrehaven her. Den er op fra København af, og fra Dyrehaven af. Ja. Så der tager vi bare. Jeg skal ikke tage lov på den af lige nu. Først skal vi lige kigge på farverne. Farverne her, der vil jeg personligt mene, hvis vi lige sætter den op her. Jeg vil mene, den er korngul, vil jeg mene. Vi kan også lige sige den er fast. Det er nok også lige godt at sætte på her. Men når vi så har fundet ud af det, jamen så er det jo sgu tid til at dufte lidt til den. Så vi gør det her, vi gør den løs her, så er den løs her, og så åbner vi op og snuser til den. Der er mere sødme i den her. Absolut mere sødme i den her, end i den første. Der er lidt mere sødme i den her lugt, der er lidt mere duft her i den. Lidt mere frisk i den. Jeg vil måske, hvis jeg skulle være meget, så vil jeg nok sige, at den var lidt bær i den, synes jeg personligt, i den her duft her. Men det hvis jeg skulle være lidt røvet i det. Og det var duften. Så skal vi over til det lidt mere interessante, synes jeg personligt altid. Og det er at smage det. Så igen, vi har glasset her. Vi tager pinden ned i. Sådan her. Og så roterer vi rundt her vandret. Og så, ja, ind i munden med den. Hoppa. Nu. Den her længere. God honning. Undskyld. Ja, det er en god honning. Lidt mere, jeg vil næsten sige tyggegummiagtige følelsen. I hvert fald lige i starten, hvis du tager en stor nok bid. Du skal ikke tage de der små pindestuder, hvor du næsten ikke har, og så måske kun har 1 milliliter på. Du skal tage mere på. Gerne. Næsten tyggegummiagtigt. Smelter langsomt på tungen, synes jeg. Generelt rigtig god. Grundsmagene. Der er der noget god sødme i den her. Det er fuldkommen anderledes end den der. Der er der altså noget sødme, der er kick i. Den er lidt syrlig i den også, ikke? Den trækker lidt i mundvinen. Du kan godt mærke, hvordan spytkirtlen er mere aktiveret. Den er lidt mere syrlig i sig. Der er lidt mere gang i den. Rent smagsmæssigt, jeg synes, den føles meget ligesom den lugtede. Det er den her friske og den her bæragtige ting, der kommer ind, og du kan smage på. Personligt, det er, hvad man nu, altså, jeg vil gerne, hvis jeg skulle kategorisere honning, så vil jeg sige, at det er en dejlig sød. Det er en dejlig sød honning. Den er frisk i sig, synes jeg selv også. Men det er simpelthen en sød honning, som man kender den. Okay, kender den. En sød honning, der har dejligt friske bærnoter. Personligt. Jeg vil aldrig sige, at man kan kende en honning på forhånd, fordi en honning har altid rigtig mange nuancer. Man kan godt være i tvivl om det, fordi nogle gange kan honningerne ligne meget hinanden, men honning har rigtig mange forskellige ting at bære på. Og det skal vi nok prøve i de her næste honninger her. I må endelig gerne pause mig, hvis I gerne vil prøve at selv have jeres egne meninger om honningen, før jeg går til angreb på dem og farver jeres holdninger. Så I må endelig gerne pause mig, når vi først begynder at rykke over til den nye honning, og så høre, hvad jeg så siger bagefter. Eller hvis I føler jer mere komfortabel, så kan vi lige køre gennem den første flydende sammen også. Det er jeres eget valg. Så lad os kigge på honningen her. Den ser sgu flydende ud. Hvad hedder den? Den hedder Dyrehaven og flydende, om vi køber også horse. Så kigger vi lige på det flydende ark. Det er håndskrevet, det der med flydende honning. Det er sgu pæn håndskrift næsten. Det ligner næsten ikke kravtær. Og der vil jeg sgu sige, personligt mener jeg, den ligger sgu meget op på den her mørkerav farve. Synes jeg selv. Den sidder oppe af. Og så lad os lige tage lidt dufteri i den også. Jo. Den er ikke den her søde en, der var før, synes jeg. Ikke i lige så stor grad. Der er den her lidt mere mørke, synes jeg. Mørke tone i sig. Lidt, måske vil jeg sige tør tone, der kommer frem her. Altså, måske lidt teagtigt, hvis man skulle være fræk. Og jeg tænker lige at være fræk.
Jeg tænker at være fræk, og så tænker jeg, ja, lidt vegetabilsk, tørt, tehø-agtigt. Ikke, det er jo ikke hø, det er ikke te, men jeg synes, det er det, der giver, det er den, jeg associerer med den. Og så til det spændende igen. Det er noget smagning. Fordi altså, man skal jo selvfølgelig tænke, at ja, lugten, smagen, konsistensen og lidt, at det er jo altså smag er jo en stor oplevelse i sig selv. Også synet jo. Det er det jo. Her, meget vigtigt, I har taget ved lære. Vi holder en vandret, og så roterer vi. Og så på et tidspunkt, så vi opdager, at strengen forsvinder. Og så handler det om, når I så er færdige med at rotere, altså at putte den ind i munden. Krab. Mm. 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 Det der, det er en god øjne. Den er vand der, altså, den starter som en klump, men så smelter den ind i munden. Det synes jeg fungerer rigtig fint faktisk. Man kan næsten smage, at den er flydende, selvom den stadig er i klumpen faktisk. Den har den her luftighed i sig, næsten. Jo, luftighed. Det passer sgu meget fint. Grundsmagsmæssigt. Igen, ikke særlig sød faktisk. En smule sød, ikke stærk her. Jeg vil sige, den er ikke mere, men der er nuancer af den her surhed og bitterhed. Synes jeg selv. Salt. Ja, ikke for meget salt, synes jeg faktisk. Jeg synes personligt ikke, der er så meget ro, at der er så meget grundsmag af salt faktisk. Vi kan også give mening, at jeg tilsat salt, så. Men men. Okay, en lille smule saltsmag, men det er først i eftersmagen, synes jeg selv. Så i aromanæmæssigt, der vil jeg også, altså, den ligger jo af den her friske, altså bær, forår, vil jeg næsten faktisk sige, smag. Måske lidt hindbæragtigt eller honningmelonagtigt vil jeg næsten putte mig på faktisk, hvis jeg skulle være mere præcise med de her aromaer. Den her honning vil jeg så sige, altså både med det, at den er fyret og sådan noget her, og den har den her lidt mere tørre, mørke en her, synes jeg, den fungerer, der vil jeg mene, at den vil fungere rigtig godt, og jeg har selv prøvet med ost. Ost og kiks og honning, altid en god kombination sammen. Og specifikt den her, synes jeg faktisk. Den vil faktisk fungere rigtig, rigtig godt til det. Så går vi over til den her. Det skulle være, jeg vil kalde en specialing. Det er også, hvad man vil kalde en øhonning, men det, der har jeg ikke tid til lige nu, så det vil vi komme tilbage til, hvis jeg nu får et længere et senere. Det kan godt være. Så lad os lige konstatere. Den er sgu flydende. Den er fra Farø. Jeg har lige fået skrevet Farø og flydende deroppe. Og så kigger vi lige på farverne. Lysrav, mørkestrå, gul. Vil jeg nok putte den på mig selv. Men det igen, det er smag og behag, det er, hvad man synes er mest passende. Så er det tid til noget duftning. Så igen, skruer den af. Dufter til den. Igen. Og måske lidt mere frisk i den, lidt mere fighty, lidt mere frejdig, synes jeg selv. Den synes jeg bærer mere over til en... Det er igen, den er mere frugt, den er mere specifik frugt, synes jeg personligt. Jeg vil måske ikke sige en mild aprikos tendens. Men i den retning, hvis I forstår, hvad jeg mener. I den retning kommer vi hen til. Og så skal vi til det sjove. Så skal vi nemlig få smagt det. Nu ved jeg selv personligt lidt på forhånd, fordi jeg har smagt de her honning, jeg kender dem godt. Det er min kop te jo. Det er en lidt spændende honning. Så den synes jeg, I skal glæde jer til. Jeg har kendt det sidste til det bedste. Ja, det bedste til det sidste. Du ved, ord. God en. Den kommer ind i det. Det er teksturen, mundfølelsen.
Det er bare vand. Den flyder. Det er en flydende honning, det her. Det er en ren flydende honning, det her, synes jeg selv. Grundsmagene. Der er noget sødme. En lille smule syrlighed. En lille smule sød. Surt. Men det gør det bare bedre. Smagsmæssigt. Rigtig god. Rigtig god i aromaerne. Det er sådan, at det er noget krydret. Det er noget, der er fuld i, synes jeg. Ja, den der. Igen, nu siger jeg det selv. Det er den der aprikosagtige en. Synes jeg personligt selv. I må gerne komme med jeres egen bud. I må egentlig gerne, hvis I får nogle gode bud, sende dem til mig. Jeg er altid velkommen til feedback. Faktisk. Det vil være fucking fedt. Det her, hvis jeg skulle sætte nogle noter om den honning, det er en frejdig. Det er en frisk. Det er en interessant honning. Det er en god interessant honning, det her. Det er sådan en der, man ikke lige vil regne på det danske marked, og ikke lige regne på, at man kan lave det i Danmark. Og hvad jeg ofte får at vide, det er, at hvis du nogensinde har smagt en sydeuropæisk honning, så vil det faktisk smage lidt af den her, måske faktisk. Men den er ikke fra Sydeuropa. Den er fra Danmark. Det er en hemmelig måde, jeg laver den på. Det er ikke en hemmelig måde. Det bliver, når du laver dem. Men det var sgu de 4 honninger, vi lige kunne gennemgå her nu. Håber ikke, det er alt for langt. Men vi er desværre slut med dem her. Altså, jeg vil endelig sige, jeg har efterladt en sidste kolonne til jer, hvor I lige kan tilføje jeres egen honning. Det kan være, hvorfor en honning I lige har i køkkenet. Prøv den lige selv af. Find ud af, om I godt kan lide det. Skriv de ting ned, og så oplev det. Oplev honningen. Ikke bare kylde i dig. Oplev den. Og så vil jeg jo egentlig sige, at hvis I nu kommer med her, så kan vi også gøre det her, og så finde ud af, hvorfor den eventuelle bikubens honning, bikubens kollegiehonning, måske hvad der gør den særligt, hvordan den er interessant i det her skema, hvordan den skiller sig ud. Så jeg håber, I nød det her. Jeg håber allermest, I har lært noget nyt. Det er altid det, jeg gerne vil have. At folk de tager noget væk fra det her, at de kan bruge det i deres hverdag senere. Og jeg håber, at I muligvis kan lide honning som ingrediens, som ting at smage på, lidt mere, end I gjorde før. Jamen, jeg ønsker jer den bedste dag, der er tilbage den dag, I har. Og så ses vi forhåbentlig senere. I må have det. Hej hej.